nu har du selvfølgelig prop i, men jeg tror stadig godt, du kan få lidt vand ud omkring. Trappen går helt ned. Ja. Kan jeg bare tage et sådan en gang og se Ja. Sprøjt en gang. Ja, sådan. Ikke på fars telefon, så vi er jo uvenner. Lige så stille, ikke så hårdt. Lige så stille. Nej. Øv. Det er alternativt, skal man prøve en gang imellem. Den er fat, jeg har en krabbe. Ja, så spørgsmålet. Hold væk, hold væk. Lige så stille, lige så stille. Op i spanden, op i spanden. Ja! Yes! Den er ikke, der er ikke vand op i spanden. Ned med den. Nej, den gør Nej, ikke. den gør ikke. De kan godt leve på land. Styr på den. Så bliver det. Skal den med til Viborg og drille folk, Mathias? Det var vældig bedst, hvis du lærer at styre den, hva'?